Hej, velkommen folkens til den her video. Vi skal i dag spille ind på min server. Denne serie vil kaldes Bag Den de sytte grådige fængsel, episode 1. Vi har Julius 7 i dag med, og vi skal spille, og vi skal se, hvor langt vi kan nå i samlet. Så kom. Det der ulovlige ting, det gider jeg altså ikke. Gider du? Det skal der Ja. Nå, men... Meget. Det første er, at jeg har designet vores helt egen YouTube-celle. Så vi kan optage... jeg har altså også hjulpet lidt. Altså, de er... Prøv lige at komme her, Cola. Selvom du kan se mig, altså de her handsker, altså jeg har på lige nu. Prøv at se her. Ja, de prøv at se mig, eller prøv at se, hvor stærkt det er. Ja, så skruer jeg for tempo igen. Ja. Helt ærligt. Jeg tror, det går ind her. Ja. Ja. Var det ikke permission? Soveværelse. Øj, hvor lækker. Jeg går ind på min soveværelse. Jeg skal lige sove. Det er lidt dejligt. Godnat. Ja, godnat. Jeg går ind. Vil du lige komme og åbne min dør? Jeg har glemt at få nøglerne. Tak, du gav mig dem. Tak. Det er dejligt, den her ting. Jeg tror, jeg skal lidt chat lidt med. Godnat. Jeg er fandme træt. Ja. Jeg tror, jeg kan ikke sove. Det er vigtigt. Kan du sove? Det var nat. Prøv at se, jeg har tv. Har du også tv? Ja. Lad os se noget. Altså, jeg ser altså ikke porno på mit, bare roligt. Du skal ikke lige kigge over. Og bare det var nat lige nu. Bare jeg ønsker, der en, der kunne gøre det nat. En magiker eller sådan noget. Det kunne være vildt fedt, ikke? Så kunne vi få sovet lidt. Så morgen. Godt, vi sover. Shit. Smoke weed. Der skal så meget weed her. Det er så flot det her. Rigtig flotte planter. Overhovedet ikke ulovligt. Det var det, der var mest lovligt. Det som jeg husker. Det stod ikke noget sted. Jeg har også hørt, at der er noget ved det her fængsel. Det er, at, ja, prøv at se her. Det er noget, som jeg har fået opdaget her. Prøv at se her. Alt det her mandige ting her. Og så er der superkræfter herovre. Den skal vi ikke tage. Det kan vi spare næste episode. Jeg tager noget gear her. Ja, jeg har også noget gear. Jeg har været lidt på forkanten her. Så jeg har nu skal jeg se her. Jeg har sgu allerede lædergear. Ja, du skal ikke tage det på, fordi folk de synes, at man er barske, når man har det her. Jeg laver bare lige noget dejligt grovbrød. Vigtigt gist. Jeg lægger... Hvad? Jeg har bare lige lavet noget dejligt grovbrød. Jeg laver sgu også lige noget dejligt grovbrød. Hvor meget grovbrød har du? Hvor meget grovbrød har du? Skal vi ikke gå op og sælge det selv? Jo, men du skal passe på med det der arm over. Det er den forkerte vej ud. Den her vej. Vi ses, Koda eller Julius. Danmark derovre, pas på. Pas på med det der gear, mand. Det her, det er sgu da en ny til. Skal jeg prøve at tjekke den ud? Jeg tror ikke, vi må. Prøv se vagten. Løb! Væk! Raus!
Afstand. Jeg har hørt noget, hvis man kravler op her, så kan man sælge et eller andet pis. Skynd op. Kommer du? Ja. Drop. Han ved, vi har det. Skynd dig. Skynd dig. Jeg tæller. Døde du? Jeg havde drukket weed. Hvad fanden? Ja, hej, har været. Hej. Hej. Jeg har ikke prøvet. Så hvad skal gå? Nej. Jeg har altså ikke gjort noget vagt. Bare rolig. Det er ham, der dyrker det. Nej, jeg dyrker ikke weed. Han elsker sådan noget. Nej, jeg gør ikke. Fuck. Correct. Fuck, det her ikke, man. Det er fucking lyset. Jeg tror bare, vi går ned i shoppen. Grønne sager, men... der er nogle dejlige grønne sager, man kan sælge hernede. Vagt. Ja, Hvor er du henne? det kunne jeg godt tænke dig at vide, var. Kom lige ned til klastrativet. Kom lige derned. Nu er det forbi! Fuck! Get him! Yes! Yes, så fik jeg. Skynd dig, vi skal væk. Kom så. Giv mig noget brød, Ja, du får brød. Vi skal lige ind. Jeg sagde jo, jeg var farlig med alle de muskler, jeg har. Ja, fuck, mand, det... det... Lad os lige lægge det i en chest eller noget. Nej, vi sætter det op her på kapitlet. Ja, armestanden her. Nu lægger det dyr. Det der, Ja. Ja, det ser også ret godt ud her. Og det er direktørgear. Det er fandme fedt, det der, mand. Jeg tog bare superkræfterne her. Ja, det vil jeg prøve. Ja, Det er sgu lækkert. prøv at tage det her gear. Okay. Men noget som jeg også fik af en, der hedder Chris. Jeg fik sådan et her svær også. Jeg har et til dig også. De er mega vilde. Det der brød, du lige fik. Jo, værsgo her. Det var ret lækkert til. Og seeds, og så kan du også få noget magt med. Jeg har fået et eller andet mistanke om, han er buffs og alt muligt. Jeg har mistanke, at han fra nu af vil gå ekstra meget efter os. Ja, ekstra meget efter os, ja. Men du skal ikke have armor på, læg det i din kiste, og... Nej, jeg prøver at snige udenom. Han er ikke set noget endnu. Det så jeg godt, det der cola. Det så jeg godt. Jo, jeg så, du tog det der armor af. Koda har ikke noget armor. Okay. Jeg har armor. Det var også det hele. Kom så. Vi skal op i Black Market. Eller blomstermarked. Jeg kommer om lidt. Der er lille problemer. Mine nøgler virker ikke. Min nøgle virker ikke. Og der var... Jeg fandt min nøgle, super. Jeg kan ikke sælge. What? Kan du ikke sælge? Nej, jeg tror, at det er en af de der administratorer, man skal have adgang af. Ligesom at være OP. Det var det, altså, at jeg tror, at det, jeg ved ikke, om du kan sælge. Jeg prøver at gå op og se, om jeg kan sælge. Ellers... Jeg har allerede solgt. Jeg kan lige prøve at se, om jeg kan gå op og sælge. Så kast det til mig, så kan jeg give dig penge. Jeg har 1,5k. 1,5k. Jeg har 1,9k. Okay, så lad os gå og dyrke noget mere narko. Prøv at vente. Drop cola. Jeg har droppet. Nej, du har ikke. Han har faktisk ikke noget mere. Han har ikke noget. Cola, jo, jeg så godt den seed Ja, der. det er noget. Hey, du har ikke adgang herinde. Jeg kan se.
Her vagt, der ligger seeds, hvis du kommer herind. Prøv at komme. Der ligger dejlige seeds bag mig. Helt gratis seeds. Prøv lige at se, der er helt gratis seeds derinde. Geronimo! Og Ikke om. Han døde. Kæft, mand. Han er slap. Kæft, slap vandet. Slapsvand. Eller sådan en vagt der. Han er sgu da mega nem. Hey, der står masser af vagter her. Måske kunne man lige nå at tage noget. Måske man lige kunne række sig ind. Nu kan vi begge to få et sæt officergear. Man kan lige præcis nå hen. Altså nu ham der, hvad hedder han nu? No Name, ikke så sej mere, hva'? Han er bare sådan en aggressiv bøsse. Ja, jeg kan jo bare flække ham til enhver tid. Han skadede bare ikke noget. nej, fordi ingen Der er slog den dem. danske Peter. Hej der. Han flækker os, dude. You cannot go to combat. You cannot see. Back. Nej. Jeg kan ikke. Vagt, jeg har set, hvis du kommer over til vores celle. Ej, jeg bliver nødt til at løbe. What? Nej, jeg røg i jail. Er det gjort ikke vel? Jo, jeg gjorde. Jeg er inde i jail. Fuck. What? Nej. Hej. Prøv at se, den grimme vagt. Hvorfor? Wait. Koda. Jamen, det var det vagten, der står lige der. For helvede. Jeg tror, vi må gå oprør. Eller sådan noget. Det er fandme ikke i orden. Jeg vil have revanche. Har jeg nogen... Nej. Julius. Hvad? Har du nogen kiste? Nej, det skal du ikke gå i. Jo, jeg flækker her vagt. Ja. Hvis du kan, så kan jeg også. Jeg er ude igen. Det problem er, at jeg ved ikke, hvor her vagt er henne. Jeg er ude igen. Fuck, jeg skader egentlig. Ja, det er det, der er problemet med ham. Han er sindssygt god til PvP. Ja, ud af nogle gange. Jeg er død. Ja. Jeg kommer tilbage. Der kommer en til vagt. Nej. Ja, det er godt, han hjælper mig. Der kommer en til vagt. Flygt. Jeg døde. Fuck, den er en PvP-abuse der. Kom ud, eller vi banker døren ind. Du får ikke lov til at banke døren ind. Du får ikke lov. Ja, jeg fik dem begge to. Ind. Skøn. Nu vil jeg se, hvad giver. Hvad skal der ske? Hvad skal der ske, Marker? Jeg tror, vi skal til at slutte af over i vores... Ja, lad os slutte af. Over ved Ryfarmen. Dejligt sted. Ja. Nå. Vi ses Okay. YouTube. Ha' det godt. Hej.